byde velkommen endnu en gang til Nina Kristrup. Hun vil gerne sige hvad hun vil. Sammen med os. Godt. Nummeret hedder Sig det som det er. Du kan tage hensyn til et fremsyn, som din nabo måske får om 2 år. Du kan vrede rundt om den lugtende grød, indtil skorpen den bliver sprød. Du kan passe på ikke at gøre det, som du måske ikke må. Du kan gå helt i stå, du kan sige dit, når du egentlig mener dat, og du kan helt sikkert få spat. Men det er så meget nemmere, det er så meget nemmere, det er så meget nemmere. Hvis du siger hvad du vil, og ikke hvad du ikke vil, sig nu hvad du vil, og gør hvad du vil, ikke hvad du ikke vil, gør nu hvad du vil. Jeg siger det som det er, ikke som det ikke er, sig det som det er, sig det som det er. og gør den du er, ikke den du ikke er, gør nu den du er. Fugle videre at slippe for fædre, i stedet for næk, hører fuglerne kvæder, så må du være klar i dit spyt. Skib op! Ryd op i din kahyt. Ryd op i din kahyt. Ryd op i din kahyt. Ryd op, ryd op. Det lyder måske nemt nok at være, men alle ved vist godt, hvor svært det kan være. Så det jeg gerne vil sige, det er, jeg gerne vil blive bedre til at sige det lige ud af posen. Altså ikke fodre ulerne i mosen, bare lidt til den der fornemmer. Og hvis jeg glemmer, så bliver det slemmere. Men det er så meget nemmere. Ja, det er så meget nemmere. Det er så meget nemmere. Hvis du siger hvad du vil, og ikke hvad du ikke vil, så sig nu hvad du vil, Sig nu hvad du vil, og gør hvad du vil, ikke hvad du ikke vil, gør nu hvad du vil. gør hvad du vil. Jeg siger det som det er, ikke som det ikke er, sig det som det er, Sig det som det er. og vær den du er, ikke den du ikke er, vær nu den du er. Til tid kan man tro, der skal en god pædagog for at føre en knivskarp dialog. Men den er allemands eje, selv for de kolde og de seje. Ja, den er allemands eje, ja, selv for de kolde og de seje. Så sig hvad du vil, ikke hvad du ikke vil, sig nu hvad du vil, Sig nu hvad du vil, gør hvad du vil, ikke hvad du ikke vil, gør nu hvad du vil. gør nu hvad du vil. Jeg siger det som det er, ikke som det ikke er, sig det som det er, Sig det som det er. og vær den du er, ikke den du ikke er, vær nu den du er. Jump, jump. Ikke hvad du ikke vil, sig nu hvad du vil, Sig nu hvad du vil, gør hvad du vil, ikke hvad du ikke vil, gør nu hvad du vil. gør hvad du vil.
det ikke er. Sig det som det er. Sig det som det er. Og vær den du er, ikke den du ikke er. Vær nu den du er. Ja, sig nu hvad du, sig nu hvad du, sig nu hvad du, sig nu hvad du vil. Sig nu hvad du vil. Gør nu hvad du, gør nu hvad du, gør nu hvad du vil. Gør nu hvad du vil. Ja, sig det som det er, ikke som det ikke er. Sig det som det er. Sig det nu. Vær den du er, ikke den du ikke er. Vær nu den du er, og sig det som det er.